Ingmar, stand her bussen. Stand her. Stand her. Ja, stand her. Nej, eftermiddagstræningen er aflyst. Hvad? Vi skal finde vinderen af en ost, så generøst doneret af vores sponsor. Vi skal spille minigolf. Minigolf? Ja. Hvad siger du til at slå minigolf? Hvad er det for en ost? Det skal vi finde ud af. Ja. Altså, jeg er skide god til minigolf. Oi! Don't mean a thing, you can't swing. Well, it don't mean a thing, all you gotta do is sing. Makes no difference if it's sweet or hot. Give that rhythm everything you got. Nu skal I høre, hvordan man vinder en ostdreng. I 1960, der havde Danmark kvalificeret sig til semifinalen ved OL. Og Danmark kommer foran planmæssigt 1-0, der Ungarn pludselig får et straffespark. Det er jo Henry From, vi har på mål. Det var god gamle Henry. Og Palvahiti fra Ungarn skulle sparke. Han går frem til bolden, men lige inden han skal til at sparke, går Henry ud til højre stolpe, tager sit tyggegummi ud, og sætter det på stolpen. På det her tidspunkt er Vahidi helt psyket ud. Hans hoved er ved at eksplodere. Han aner ikke, hvad der foregår. Ikke? Han tager sit tilløb. Og brænder. Det er ham, der er mest cool, der vinder osten, drenge. Husk det. Hvor er min her varsel, ikke? If you ain't got that swing.